Hør du? Ruben? Ruben? Hvor mange smøger tog du af mig? Vil du ikke gøre det selv? Nej, jeg afgør det simpelthen. Vil det sige 50 kommentarer? Jeg skal kræfte måske det her mindste. Det lugter herinde. Du ser så frisk ud. Eller kan du køre mig op? Nej. Jo. Nej, det gør jeg ikke. Du kan køre mig op i byen. Nej, Ruben, jeg har sagt til dig en gang. Nej, det gør du ikke. Så gå i skolen nu. Hej hej. Farvel. Jeg har fået bag på. Hej hej. Hej. Kom nu, smut. Jeg gør det ikke i skolen. Hvorfor ikke? Nej, fordi... Gå nu, start brug dine ben. Jeg skal mig op i byen. Hej hej. Du kan komme op. Kom nu, hej hej. Vil du være? Kom.